Det var en kold, men solrig morgen i New York. På byens travle gader var folk travlt med at komme til arbejde og skole, som de plejer. Vores helt Alex forsøgte at nå metroen med en kaffekop i hånden. Med lidt musik i ørerne tænkte han på, hvad han skulle gøre i løbet af dagen, og på de eksamensresultater, der snart ville blive offentliggjort. Alex var sidste års student og arbejdede også deltid på en café. Han boede alene i en lille, men hyggelig etværelseslejlighed. Selvom hans liv var travlt og hektisk, klagede han ikke. Tværtimod, han syntes det var vigtigt at lære noget nyt og udvikle sig hver dag. På grund af hans problemløsende ledertræk og nysgerrighed var han ofte den, der tog beslutningerne i vennekredsen. Men selvom han var seriøs, var han også kendt som en sjov og humoristisk person. Hans kæreste Emma var den dygtigste elev i klassen med sit krøllede brune hår og skarpe intelligens. Hun fik altid de højeste karakterer og blev rost af lærerne. Alex gjorde det også godt i skolen, men han var ikke lige så succesfuld som Emma. Alligevel gjorde det ham ikke ked af det, for han elskede at lære. Hans bedste ven Mike var en afslappet fyr. I stedet for at tage livet seriøst, forsøgte han at gøre hvert øjeblik sjovt med sine jokes og sarkastiske bemærkninger. Hans karakterer var forfærdelige, men det bekymrede ham ikke rigtigt. Da de nåede skolen, mødtes Alex med Emma og Mike. Alle tre var spændte og nervøse, mens de ventede på, at resultaterne blev offentliggjort. Hvis jeg har fået en dårlig karakter i matematik igen, laver jeg det om til et kunstværk og hænger det på min væg, sagde Mike med et sarkastisk smil. Jeg tror ikke, det er så slemt, sagde Emma og håbede, han ville være optimistisk. Åh, kære Emma, skal du altid være så optimistisk? Se, min karakter vil være lav. Alex er ikke så dårlig, men din er nok perfekt, sagde Mike og rullede med øjnene. Alex grinede. Hvis du har fået en god karakter igen, vil vi lykønske dig. Hvis du har fået en dårlig, kan du sammenligne det med Mike, så føle dig bedre tilpas. Så på en måde vinder du uanset hvad. Da de kom ind i skolen, så de at eksamensresultaterne var hængt op på opslagstavlen. Flere studerende dannede en stor gruppe foran tavlen og tjekkede spændt deres resultater. Alex bevægede sig gennem mængden og begyndte at lede efter sit navn. Til sidst fandt han det. Engelsk B+, matematik B, historie A. Ikke dårligt, mumlede han. Så begyndte han at lede efter Emmas karakterer. Selvfølgelig alt det, som forventet. Han smilede og kiggede på hende. Tillykke, geni. Emma smilede let. Tak. Du er også ret godt. Mike, der kiggede på sine karakterer, brød pludselig ud i latter. Ja, præcis som jeg havde regnet med. Matematik D, engelsk C. Nå ja, mindst har jeg bestået engelsk, sagde han og forsøgte at trøste sig selv. Alex rystede på hovedet og smilede.
Jeg tror, jeg skylder dig en kaffe for det. Det er trods alt en slags succes. Absolut, sagde Mike og lo. Men lad os komme ind, før vi går glip af timerne. Så begyndte de tre at gå mod klasselokalet. Det så ud til at være en helt almindelig dag, men de ville snart opdage, at livet altid er fyldt med overraskelser. Undervisningen fortsatte, og til sidst ringede frikvarteret. Alex lænede sig tilbage i sin stol og lukkede kort sine øjne. Lige da han gjorde det, vibrerede hans telefon i lommen. Da han kiggede på skærmen, så han at et ukendt nummer ringede. Nysgerrigt åbnede han telefonen. Hallo? Den stemme fra den anden side var kold og alvorlig. Alex, jeg beder dig om at lytte opmærksomt. Dette er meget vigtigt. Det handler om din mor. Vi skal tale med det samme. Alex rynkede panden. Hvad snakker du om? Jeg ved ikke engang, hvem du er. Jeg kan ikke forklare det her. Jeg vil give dig en adresse. Du skal komme. Alex følte sig ubehageligt til mode. Er det her en joke? Hvis det er Mike, der laver sjov, er det ikke sjovt. Der var en pause fra den anden side. Du spilder tid, Alex. Det her er alvorligt. Kom venligst. Alex tog en dyb indånding. Det var risikabelt at skippe skole, men han følte en underlig uro. Efter at have skrevet adressen ned, vendte han sig mod Mike. Du skal komme med mig. Mike hævede et øjenbryn. Hvorhen? De gav mig en adresse. Det er vigtigt. Mike rynkede sin pande. Hvis jeg får fravær, er du ansvarlig. Alex gav ham et seriøst blik. Kommer du med eller ej? Mike tog en dyb indånding og smilede. Lad os dansk. Lad os tage afsted. De to forlod skolen i hemmelighed og satte kurs mod den angivne adresse. Da de nåede frem til en gammel bygning i et roligere område af byen, opdagede de, at stedet virkede næsten forladt. Alex åbnede langsomt døren, og de gik ind. Stedet var næsten tomt. Der var kun nogle få gamle møbler og nogle lukkede døre. En af dem fangede deres opmærksomhed. Den var ikke låst. Da Alex åbnede døren, vidste han ikke, hvad han ville finde. Men da han trådte ind i rummet, opdagede han, at den person, han havde talt med i telefonen, faktisk ikke var et menneske. Hej Alex, sagde en mekanisk stemme fra computeren. Jeg er en kunstig intelligens. Jeg har brug for at tale med dig. Sæt dig venligst. Alex kiggede forvirret på Mike. Mike var lige så forvirret. Kunstig intelligens tog 2 kopper kaffe fra en kaffemaskine og satte dem på bordet og fortsatte derefter. Mike, vil du vente udenfor? Denne samtale er kun for Alex. Mike trak på skuldrene. Okay, det er fint. Jeg tager min kaffe og går. Men Alex, tag det ikke for alvorligt. Husk, vi skal have det sjovt.
Mike gik ud, mens Alex tog en dyb indånding og satte sig nederst. Okay. Fortæl mig, hvad du vil sige. Alex satte sig og kiggede på skærmen foran ham. Den mekaniske, men overraskende menneskelige stemme fra den kunstige intelligens ekkoede i rummet. Alex, tak fordi du kom. Vi har ikke meget tid, og jeg har meget vigtige ting at fortælle dig. Alex lagde armene over brystet og lænede sig tilbage. Hvorfor hører jeg det her fra en kunstig intelligens og ikke min far, spurgte han. Hans stemme var både skeptisk og urolig. Der var en kort pause, og så ændrede skærmen sig. Først viste den matematiske beregninger, derefter viste den en simulering af et stort himmellegeme, der hurtigt nærmede sig jorden. Kunstig intelligens fortsatte med at tale. Din far har arbejdet på en meteor i lang tid. Men det er ikke en almindelig meteorologisk. Den indeholder liv. En slags trojansk hest. Alex rynkede panden. Hvad mener du? Meteoritten, når den rammer jorden, vil ikke kun skabe fysisk ødelæggelse. Den indeholder en fremmed race, der vil bruge sammenstødet som en landingsoperation. Den første angreb vil være meteoritten selv, fordi det vil gøre jorden forsvarsløs på sammenstødsøjeblikket. Meteorens størrelse er næsten lige så stor som et landsareal. Effekten af sammenstødet vil skabe global kaos. Alexens hjerteslag blev hurtigere. Og min far vidste det. Den kunstige intelligens svarede. Ja. Men han var den eneste, der indså, at det ikke bare var et meteornedslag. De andre videnskabsmænd ser det som en naturlig katastrofe. Men det er begyndelsen på en invasion. Din far blev tavs, da han prøvede at forklare det. Alex' øjne smalnede. Hvad mener du? På skærmen dukkede en video op. Det var et sikkerhedskameraoptagelse. Hans far arbejdede alene i et laboratorium. Han skrev noget og kiggede på dataene på sin computer. Pludselig i hjørnet af rummet blev en gennemsigtig hvid skikkelse synlig i luften. Den havde menneskekrop, men dens krop bevægede sig som en tåge. Hans far så ud til at forstå, at noget var galt, og løftede hovedet, men før han kunne reagere, svævede væsenet hen imod ham. Hans far rystede pludselig, hans øjne blev store, og et sekund senere faldt han til jorden. Væsenet blev stående et øjeblik og blev derefter usynligt igen. Alex stod helt stille. Hans hals var tør, og hans hænder var knyttede. Det må være en manipulation. Min far er ikke død. Han er i live. Jeg skrev til ham i går. Den kunstige intelligens talte med en kold, bestemt stemme. Alex, jeg er ked af det. Men din far blev dræbt. Og det, der dræbte ham, var et væsen, der ligner et menneske, men ikke er et. Alex sprang op, hans øjne var fyldt med vrede. Nej, jeg tror ikke på det. Hvem er du? Hvorfor fortæller du mig sådan noget? Hvis det er sandt, hvorfor fortæller du mig det? Den kunstige intelligens var stille et øjeblik, og derefter åbnede en ny fil på skærmen. Den indeholdt hans fars forskning, data og skrift. Fordi din far var nødt til at overføre denne information til nogen. Og den person er dig. Det, der sker, er svært at acceptere, men vi har ikke meget tid. Meteoritten vil ramme jorden inden for 72 timer.
Hvis vi ikke gør noget, vil planeten blive ubeboelig. Alex' vejrtrækning blev hurtigere. Hans hjerne kunne ikke bearbejde de informationer, han fik. Han trak et skridt tilbage, vendte hurtigt rundt og gik hen mod døren. Jeg går. Det her kan ikke være sandt. Jeg er bare en almindelig gymnasieelev. Han åbnede hurtigt døren og løb ud. Mike stod og ventede foran døren. Vend, dit ansigt er helt hvidt. Hvad sker der derinde, spurgte Mike bekymret. Alex' sind var i kaos. Han tog sin telefon op og forsøgte at ringe til sin far. Men der var ikke noget signal. Han sendte en besked og ventede på svar. Der var ingen svar. Med en voksende følelse af panik, løb han hurtigt ud af bygningen. Hvor skal vi hen, spurgte Mike, mens han løb efter ham. Til politiet. Jeg vil rapportere, at min far er forsvundet. Måske er der sket noget på hans arbejde. Men jeg nægter at tro, at han er død. Jeg skal se det med egne øjne. Alex løb hurtigt ind i den nærmeste politistation og stillede sig foran en tjenestemand. Jeg frygter, at min far er forsvundet. Jeg kan ikke komme i kontakt med ham, og jeg har ikke hørt noget fra ham siden vores sidste samtale. Tjenestemanden kiggede på filerne og så derefter alvorligt op. Hvad er hans navn? Alex sagde sin fars navn. Tjenestemanden tjekkede noget på computeren og rynkede panden. Jeg er ked af det, men vi har ingen optegnelser om nogen ved det navn. Der er heller ikke blevet meldt nogen savnet. Alex' ansigt blev helt bleget. Hvordan kan det være? Min far bor her, arbejder her. Hvorfor er der ingen optegnelser? Tjenestemanden rystede på hovedet. Der er ingen, der matcher den person i vores officielle optegnelser. Hvis du får yderligere information, er du velkommen til at komme tilbage. Alex trak sig tilbage. Han følte, som om verden omkring ham kollapsede. Hans far var, som om han aldrig havde eksisteret. Han åbnede sin telefon og kiggede på de gamle beskeder. Hans fars nummer var stadig der, men nu når han ringede, hørte han bare, dette nummer er ikke i brug.